25 år fra Holstebro. Og så kører vi. Mine damer og herrer, giv Mikkel en stor hånd. 1 tons lastbil, 15 meter på 75 sekunder. Eller under. Tak så Mikkel. Stopper der. Publikum, giv Mikkel en stor. Så kører vi. Publikum, der i hånd. Kom så! Ja! Op med den! Kom så! Rolig! Kom så, Mikkel! Så er vi i gang. Op med den! Og tid, der starter.